Og den skal så extrudes igen. Den her gang er det så 50 lang. Så har vi her. Når vi så skal have lavet huller i begge ender, så skal vi lave en ny sketch på det plan, eller på den ende, vi vil lave et hul i. Så den her point skal vi bruge. Sætter vi bare lige i midten. Finish sketch. Og så har vi den, der hedder hole lige her. Genvejstasten H. Jeres den kommer til at stå sådan nogenlunde sådan her. Det skal den ikke. Vi skal have lavet et hul med gevind i. Det her, hvor der står hole. Her er den sat til simple hole. Så skal vi over til tapped hole. Og så skal vi igen vælge isometrisk 10 gange 1,5. Men I kan se over på parten, at den er sat til at gå hele vejen igennem. Det vil vi ikke have. Så vi sætter den til den her distance. Og den skal være 15 mm og 15 mm. OK. Så har vi lavet et 15 mm dybt hul i den ende. Så skal vi gøre det samme i den anden ende. Et nyt point. Finish sketch. Hole igen. Og så har den gemt alt det, vi lige har lavet. Og så klikker vi bare OK. Nu skal vi så til at lave det andet hul. Før vi kan det, så skal vi lige herover i siden, hvor der står Origin. Åbne den. Og så kan vi tage det her, et af de her planer. Ikke det her plan kan vi ikke bruge, men det plan, der går igennem der, og det plan, der går igennem der, kan bruge. Gør vi lige det synligt. Og så går vi op i den her, der hedder plane heroppe. Work plane. Klikker ned. Og så skal vi bruge tangent to surface and parallel to plane. Klikker vi først på vores part, og så klikker vi på planet her. Jeg se, så får vi et plan herude, der er helt glat. Så det plan, vi lige gjorde synligt før, det kan vi lige højreklikke på igen, og gøre usynligt. Nu kan vi så starte en sketch på vores nye plan, ved at fange det ude i et af hjørnerne. Igen, ligesom før, vi skal bare have sat et punkt et sted. Jeg sætter det bare lidt tilfældigt. Bare jeg har ramt midteraksen her. Kan I se den linje, der er i midten? Og så kan jeg trykke escape. Så har jeg det punkt her. Men jeg ved ikke helt præcis, hvor det sidder. Men så kan jeg bruge den her dimension. Hvis jeg så klikker på punktet, og så kan jeg klikke på den ene endelinje her. Jeg kan egentlig målsætte, hvor jeg vil have den. Og den skal være 25 mm inden. Det er jo halvvejs. Så kan jeg trykke Finish Sketch igen. Så kan jeg igen bruge Hole. Og så har den egentlig gemt det hele igen. Og det er jo egentlig fint nok. Men nu kan vi se, at den har ligesom sådan en counterboring. Og det er, når vi går op her og kigger ved seed, hvor den står på none. Så skal vi lige klikke på den, der hedder counterbore. Så her, der skal den hedde Ø15. Og den går 5 mm i. Og fra ende til anden er der 20 mm. Og gevindet stopper først helt ned i bunden. Så den skal også være 20 mm. Når jeg så gør det, og klikker OK, så har jeg faktisk fået lavet et fint gevindhul.